Jeg synes, at hash skal legaliseres, og det hedder faktisk Cannabis sativa, som er en plante, der har for eksempel i Colorado rigtig god som lægemiddel. Så jeg synes, hvis man lærer lidt mere om det, får noget undervisning, og så ikke giver folk, som er studerende, for mange bøder, så vil det faktisk gøre rigtig mange for mange mennesker, der er udsatte. Jeg synes ikke, at cannabis skal legaliseres, da legalisering vil gøre det til sådan en normalitet, og at mange mennesker så bare vil købe det uden at kende konsekvenserne. Det ved jeg ikke. Jeg tænker mere sådan kriminalitet. Det kan være, at det vil gøre en forskel. Sådan, lige nu bliver der begået meget kriminalitet på grund af, at det er ulovligt. Og sådan, det kan være, at det vil blive anderledes, hvis det var lovligt. Men altså, 100% skal cannabis det lovliggøres. Der er mange, der ryger det til hverdag, som ikke er kriminelle. Der er mange penge i det, både for staten og for de private, i form af, at de ikke skal betale overpris ved beskidte pusher og sådan noget. Så det er meget nice. Jeg synes også helt klart, at cannabis skal lovliggøres. Først og fremmest ser jeg ikke cannabis som skadeligt for os. Og så synes jeg også, det er meget smart, som Markus siger, at vi lige får nogle penge i kassen, i stedet for at det går til diverse rockere og indvandrerbander. Jamen, personligt vil jeg faktisk mene, at man burde gøre det lovligt. I hvert fald til en vækst stemt. Altså, jeg har lidt med, at i forhold til sådan noget så meget som alkohol og så videre, så er det ikke specielt meget værre. Jeg ryger ikke selv, men jeg ser ikke nogen grund til, at bare den årsag, der er andre, der ikke skulle have mulighed for det, hvis de gerne vil. Det eneste, jeg har det med, det er, at folk har en tendens med at køre bagefter, og jeg ved, det har jeg virkelig dårligt med i forhold til ens reaktionsevne. Men så længe man lavede nogle regler omkring, hvornår man må køre efter og fandt ud af præcis hvornår, så kan jeg slet ikke se noget problem med det. Jamen, jeg mener, at en legalisering af hash vil for eksempel fjerne en del kriminalitet, fordi hvis det blev udstedt af staten og blev sat til en rimelig pris, så vil folk måske købe det af staten i stedet for at købe det ulovligvis og gemme sig for offentligheden, kan man sige. Det vil også fjerne en del banderelaterede problemer, og det vil måske give en økonomisk indsprøjtning i den statslige kasse. Det har vi jo også set før i forhold til USA, hvor en af staterne møder personligt, at de har det. Og der har de fået rimelig god indkassering i forhold til det. Så ja, jeg kan ikke se noget negativt som sådan. Nej. Hvis vi først legaliserer cannabis, så tror jeg, at der er andre, der vil prøve at sige, jamen, hvorfor skal amfetamin eller kokain ikke også legaliseres, hvilket jeg mener er dumt, fordi der er en grund til, at cannabis er ulovligt på grund af, at man ved, at det skader hjernen mere end for eksempel alkohol. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes. En af de fordele, jeg tænkte, var, at så ville der være mindre handel, og derfor måske mindre kriminalitet. Jeg tænker, at al den bandekriminalitet, der er, den kunne måske nedsættes lidt ved, at hassen blev lovliggjort. Ja, jeg synes, at cannabis og hash er det, der skal lovliggøres helt af den ene grund, at jeg synes, at folk køber det alligevel, så der er ikke nogen grund til, at staten også ikke skal tjene nogle penge på det, og så kunne man også lige fjerne det fra rockerne og alt det der i stedet for. Ligesom man gør, for eksempel har gjort i Californien nu, der er jo også lavet alle de der hash shops også, man kan gøre det ved. Så jeg synes bare, det skal være, så laver man en shop, og så er det muligt at købe det der, hvis du har lyst til at købe det. Synes jeg, at staten skal udbyde, så vi får en god kvalitet på produktet, og samtidig undgår, at pengene går til kriminelle bagmænd. For mig ser det hellere, at det sker på en klinik eller på et område, hvor staten har overblik over, hvad der sker, i stedet for, at det ender i socialt udsatte områder i stedet for. Altså hvis man gerne vil undgå de her for eksempel ghettodannelser og problemer med områder, hvor politiet ikke kan komme hen, så er det måske en god idé at få styr på forbruget som minimum, og få overblik over forbruget, og så give de forbrugere den nødvendige hjælp, de så har behov for, i stedet for at fremmedgøre dem yderligere. For eksempel hvis du har kræft, og jeg synes, at hvis det kan hjælpe dig frem for, at du sidder og tager en hel masse forskellige piller, og der gør, at din krop bliver værre, så synes jeg helt klart, at man skal gøre det. Så det er i hvert fald, hvad jeg synes. Jamen, jeg synes også, at medicinsk forbrug, der skal det helt klart legaliseres, men bare sådan for fest og ballade, der må jeg nok sige, der er ikke helt... Nej, samme her.